Og nu skal han til at spille Affected. Og han glæder sig. What the fuck? Min skærm blev mørk. Okay, hvad er det så lige præcis, man skal? Nej. Nej. Jeg nægter. Skal jeg komme nu? Jamen, vi skal lige have det hele med. Ja. Jeg sagde nej til klovne! Det der er da ikke en klovn. Hvad fanden vil du så kalde det? Han har en stor næse, stor mund og en klovntøj på! Det er sgu da barn, der klæder ud. Det er ikke en skid, mand. Du tager røven på mig, du gør. Nej, gør. Der er klovne over det hele. Nej. Jeg tror, de kan skræmme mig. For det kan de ikke. Okay, det kan de godt. Run! Hvorhen? Det ved jeg ikke, hvis der er bare run. Ah! Jeg er ikke, hvor jeg skal hen. Lad være. Lad være. Med at puste mig på armen. Det gjorde det heller ikke. Jo, det gjorde. Nej. Der var noget, der pustede mig på armen. Hold op med at grine! Tak. Kræftet med stille, det var sgu også på tide, men jeg magter ikke det her. Der er børn, der er billeder af klovne, jeg kan ikke tage det. Hvad vil du hellere have, æderkopper eller hvad? Fanden nej, men jeg vil ikke have noget af det! Hvad skal jeg aner kraftedeme ikke, hvor fuck jeg skal hen? Allerede her, der er jeg gået forkert. Det er jeg bange for. Og man kan sprinte. Eller... Prøv lige at trykke pause. Prøv at kunne få færdig. Du slipper fikkerne, hvad du fik dig. Fikkerne er ikke. Jo, du gør. Fuck dig. Fuck dig, det er det eneste, jeg kan sige. Hvad er det? Fordi jeg siger... Hvad er det nu? Nu kæft!
Hvornår er jeg færdig med fucking første level? Lige om lidt. Den er ikke så lang. Det er alle fem levels er ikke ret lange. Og det her, det er kraftedet med langt nok, mand. Kommer der mere? Det har også været den dummeste spørgsmål, for det ved jeg ikke for at vide. Jeg kan sagtens sige, du ser hende igen. Ja, det er jeg godt klar over. Hvor er det fucking creepy, mand. Venter bare på, at der sker et eller andet. Der er ingen hjemme! Gå væk! Jeg har fundet en spisesal. Nej. Det ved jeg ikke kan ske rigtigt, det der. Jeg er løbet. Jeg er øj. Nej. P, tak. Hvor P? Nej, hun er, jeg kan ikke tale, hun står og synger. Hun står og synger. Det kører børn. Jamen det er da forfærdeligt, kan I ikke stoppe med det? Det sidder du og venter på. Ikke noget. Jo, du gør. Nej. Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke, at du skal fortsætte endnu. Jeg siger bare, at tage det med ro. Det kan jeg ikke. Okay. Det er fortsæt. Fysisk. Kom i gang. Tror snart, vi skal. Timer det ikke godt, tror jeg. Det spiller episode, der er kommet. Den er færdig lige om lidt. Det lover jeg dig. Det sagde du også for 5 minutter siden. Nej, jo, 2 minutter siden. Det er 2 minutter for meget. Hold op med at synge! Skal jeg op til en? Ja. Hvad er færdig nu? Det er pause. Det er silent.